Hej, jeg hedder Torsten, og jeg sidder i byrådet for SF. I byrådet indgår vi gerne de nødvendige kompromiser, hvis det gavner hverdagen for almindelige mennesker. I forbindelse med forhandlingerne om dette års budget fik SF blandt andet indført en tillidsreform, hvor vi dropper unødvendig dokumentation, viser tillid og tager udgangspunkt i medarbejdernes faglighed. Det giver mere tid til kerneopgaven, tilfredse borgere og medarbejdere, der trives. Vi fik også afsat penge til trafiksikkerhed, hvilket har resulteret i flere gode projekter rundt om i kommunen. SF har sikret, at kommunen får et klima- og energiråd, blandt andet med en hensigt om at arbejde tæt sammen med lokalrådene om klima og miljø. I 2017 er der på baggrund af et forslag fra SF nu et tilbud om gratis psykologsamtaler for unge. Vi arbejder selvfølgelig videre med flere gode forslag, som vi gerne vil have med i budget 2018. Det fortæller jeg mere om en anden gang.